London, Paris, Singapore. Der er ingen steder som her i Hellerup. Hvor ved du fra, at jeg er kommet hjem? Jeg er blevet løsladt. Hvis du opsøger mig igen, så ringer jeg til politiet. Det giver dig i sprog. Hvad fanden vil du? Nothing personal, just business. Dette her bryllup er dit arbejde. Få det bragt i orden. Nu. Jeg vil gerne give dig 3 millioner kontant. Glem det. I Hellerup har man aldrig penge nok. The GHD Styler sponsors 2900 Happiness.